A variety of common wastes can create energy. Anheuser-Busch's Columbus Brewery provides organic byproduct, food waste from Cleveland's Progressive Field, and biosolids from the city of Columbus's wastewater are all converted into CNG by Quasar. For years, automakers have sought cleaner, renewable, and domestically produced fuels that meet customers' demands. Natural gas from waste products answers those needs. Compressed natural gas, or CNG, is a wonderful fuel. First off, it's domestically produced, it's renewable, and it's cheaper, on average, gas gallon equivalent. However, the infrastructure for getting this fuel is not quite where it needs to be. Currently, there are about 1,200 CNG stations across the country. Not enough to sell exclusively CNG vehicles outside of fleet vehicles. However, automakers like Chevrolet are now selling biofuel vehicles like this Impala. It has the ability to run on gasoline or CNG, so you have no range anxiety. Use CNG when it's available, use gasoline to get you where you need to go. Masser af fordele mener manden her, både biogas og almindelig benzin, og hvor stor en fremtid spår du denne her type biogasforbrugende bil? Det tror jeg er rigtig realistisk. Altså, der dukker jo en masse naturgas op i de her dage. Altså, skifergas er jo også noget, der ligger tæt op på naturgas. Danmark har masser af skifergas i undergrunden, og mange naturgasbilmodeller dukker op. Så man har en sikker forsyning af naturgas, og hvis man så kunne fortynde naturgassen med biogas, så har man en fremragende infrastruktur. Så det er sådan en, du satser på? Af dem, vi har set her? Jeg vil som sagt satse på mange forskellige ting, men det er bestemt en af de ting, jeg tror på. Det er det, du tror, og også vil holde den. Lad os lige prøve at kigge på den sidste, som vi også har snakket en del om, elbilen, som allerede kører rundt i et stort antal på de europæiske veje. Og når nu vi hører om alle de her 10 typer biler, er sådan en Ellert, er det så so much last year? Nej, altså elbiler tror jeg bestemt har en fremtid. Der er jo det problem med batterierne, og at den ikke kan køre så langt på en ladning. Men, og at vi så skal have flere ladestationer rundt omkring. Ja, men det tror jeg som ikke er det værste problem. Det er nok batteriteknologi, der er det værste. Men der siger man jo som håndregel, at kapaciteten af sådan en batteri fordobles over en 10-årig periode. Så det passer meget godt med 2030, så har vi også noget der kan konkurrere. Så den satser du også stadig på? Ja. Søren Rasmussen, du er stadig med os fra Los Angeles. Toyota har allerede sendt hybridbiler, der både kan køre på el og benzin på gaden. Med dagens lancering skal hybrid så fortsat være en del af strategien, eller skifter man helt og aldeles over til brint? Hybridteknologien, den kommer til at fortsætte i en periode, indtil den her brintbil-teknologi har overtaget det hele. Man kan sige, at brintbilen er i virkeligheden en videreudvikling af hybridteknologien. Det er sådan, at brintbilen den har faktisk også et lille batteri monteret. Det vil sige, at den opsamler den energi, der opstår, når man bremser for eksempel. Den bruger man, når man skal sætte i gang igen, og det er med til at få bilen til at køre, så at sige, længere på literen, selvom man kører på brint. Så det er hvad kan man sige, årsagen til, at de er kommet så langt med den her brintbil, som de er nu og blevet de første med en serieproduceret bil, det er i virkeligheden, at de har brugt en masse penge på at udvikle hybridteknologien, og det er i virkeligheden den teknologi, man arbejder videre med i brintbilen. Og det, der gør hele den her teknologi interessant, det er i virkeligheden også, nu hørte vi før omkring det her med naturgas for eksempel, men det er, at og så frøs du fra din Skype, Søren Rasmussen fra Los Angeles, så vi kan simpelthen ikke høre andet end, at de jo altså satsede på en hybrid her fremover. Og så kan jeg ikke lade være med afslutningsvis at spørge dig, fordi nu har vi været igennem sådan et par forskellige stykker. Hvad satser du mest på? Altså jeg ved godt, du siger, at der bliver flere forskellige, men hvem er sådan på din hitliste top 10? Jamen, jeg tror altså, vi er jo til vores pengepunkt først og fremmest, og jeg tror, at de traditionelle brændstoffer stadig i lang tid fremover vil være de billigste, og det vil vi også vælge, det tror jeg. Ja. Så det er ikke alene vanen, det er også bare prisen, der gør, at det kan bedre betale sig for. Ja, men det er klart, at vi skal indstille os nu på en eller anden alternativ fremtid, og det er udmærket, synes jeg, at de her alternativer kommer allerede nu. Tak skal du have, Jesper Skram.